Hej og velkommen. I dag vil jeg gerne vise jer en super hemmelig indgangsmetode til at åbne din dør for eksempel, i stedet for bare at bruge en knap, fordi den kan alle ligesom se. Så i stedet for, så kan du stille dig lige her, smid dit redstone, du får et output, kan du se på den der lampe. Dut. Og det kan det så lede op til din redstone dør, eller hvad som helst egentlig. Okay, start med at lave sådan en lille platform her. Sæt en dropper lige der, med en hopper pegen ind i den dropper. Sæt en comparator ind i en blok, ind i noget redstone, ind i en repeater på 4 ticks. Kom herud, sæt en blok der. Sæt en trapdoor, så den åbner væk fra dig. Sæt to blokke her med nogle railtorn på. Tag en minecart. Når du så har taget din minecart, sæt to blokke her. Og to blokke her. Sæt den. Og så bare kør den helt hen i den der, så den ikke kan komme længere. Så kan du fjerne dine to blokke her. Fjerne dine skinner. Og så er det faktisk bare tid til at pynte den. Og hvad mener jeg med pynte? Det er fordi lige nu er den sådan set ikke særlig hemmelig. Så vi kan sætte noget græs ovenpå her. Sådan. Det er måske. Og så skal vi tage to pistons. Op sådan der. Sæt to græsblokke. Hoppen. Græsblokke. Hoppen igen. Smadre de der to. Og pistonsene. Så nu er der minecarten inde i den her blok og den der blok. Så når vi smider noget ind i der, så bliver det dispenset op til os, og vi får et output. We'll be right back.